udstyr er klar. Kanalprofilen skal kasse. Og kommer ikke at sige. Vi kan. Vi vil bare lave lokale historier. IT er der følger mig på YouTube. Så er det på tide, at jeg laver en ny kanalprofil. Den kanalprofil, der hænger på YouTube i dag, den er fra 2019. Nu vil jeg prøve at lave en ny i 2023. Det er sket meget fra 19 til 23, kan man sige. I 19 var tema lokalhistorie for Ishøj omegn, kultur og hvad der sker i Ishøj i dag. Er det jo Nakskov og Vestlolland, som er det vigtigste for mig. Og vild natur. Så på den måde kan man sige, at tingene har flyttet sig så bare. Så er det også måske bare godt, at nu må kanalprofilen blive udskiftet. Og det passer også med cirka 5 års mellemtid. Så er det jo måske også smart, at man får skabt en ny profil hver 5. år. Og det gør jeg med en ny kanalprofil på YouTube, og den er jeg i gang med at producere. Så hvad er så temaet i 2023 for mig og mine videoer? Det er det vilde natur, det er byhistorie, det er historier, som ikke bliver fortalt. Så det er målsætningen for den her YouTube-kanal. Det er historier, som ikke bliver fortalt på en måde, som jeg synes. Så det vil jeg helt klart arbejde via med i fremtiden. At fortælle historier med mig som fortæller og fortalt lige til jer derude. Så hvis I gerne vil følge mig, så kan I bare følge mig. Og det koster ikke noget, og det vil altid være som åben for altid. Alle vil kunne følge med i. De kommer til at ligge på YouTube og lidt på Facebook en gang imellem, og så kan man bare give det hele armen. Historien er ikke dagsaftalt på nogen måde. Det bliver historier, som det, når det passer ind i min lille verden, og bliver fortalt. Og det er måske meget. Så det vil jeg gøre.